Super. Jeg vil gerne sige tak til jer, der er kommet. Det som de nordiske online-projekter sådan består af, det er nogle forskellige, øh, hvad hedder det, det startede egentlig ud med et projekt, som var en idé med for at se, om vi ikke kunne lave et online-projekt med at få nogle skoleklasser til at mødes i et virtuelt rum, men på tværs af de forskellige nordiske sprog. Nu tror jeg lige, jeg gør det, at jeg stiller om til vores hjemmeside, og så kan I følge med herinde, fordi det er meget nemmere at se samtidig med, at jeg forklarer. Så det første jeg gør, det er, at jeg starter lige mit webcam her. Og jeg håber, I kan se mig, vinke. Og Mads, du må også gerne starte et webcam herinde. Jeg giver dig lige mulighed for at få video på, så vi også kan se dig. Fordi Mads er nemlig med i vores projekter, og så kan I også lige sige hej til ham. Det jeg gør nu, det er, at jeg har stillet om til vores hjemmeside, der hedder Norden Online. Og det jeg gør nu, det er, at jeg prøver lige at sådan trække jer med igennem, hvordan man kommer ind til vores forskellige projekter, samtidig med, at jeg viser lidt om, hvad vi har lavet. Godt. På nordenonline.dk, der har vi præsenteret de 3 projekt sådan omgange, som vi har været igennem indtil videre. Den ene, den hedder Nordens Dage, det var den første, vi lavede. Den indebar et samarbejde mellem Danmark, Finland, Åland, Sverige, Norge, Færøerne, Island og Grønland. Og udgangspunktet var udskolingsklasser, 7., 8., 9. med fokus på 8. klasser. Og det vi gjorde der, det var, at vi havde fokus på nabosprogsundervisning, det vil sige fokus på, at vi er i stand til at snakke sammen ved hjælp af at bruge svensk og norsk og dansk som vores arbejdssprog. Fordi når man tager til Færøerne eller Island eller Grønland, så har de dansk i skolen og kan dermed forstå og tale dansk. Nogle bedre end andre, og i Island lidt senere end på Færøerne, bevares. Og når vi tager op til Finland og til Åland, som er en lille finsk øgruppe med ren svensk kultur og sprog i. Og især i Sydfinland, der er der mange tosprogede finsk-svenske svensktalende. Så der er mange, som taler svensk i Sydfinland, hele Sverige er sjovt nok, og Åland, og så norsk. Og de 3 sprog, dem kan vi faktisk forstå, selv som danskere, selv helt herovre i Jylland, som ikke bor i Ørestadsområdet. Men når vi lige starter med at lytte til det, så forstår vi ingenting. Så der går nogle dage, hvor man sådan skal arbejde sig igennem de forskellige sprogbade, og på et eller andet tidspunkt, så går der altså en pros op for folk. Og pludselig så begynder vi at kunne forstå, hvad de siger i Sverige og Norge, hvis de ikke taler alt for hurtigt. Og især hvis man lige har en chat til at hjælpe sig ved siden af, så kan man lige skrive ordene. Hvis vi tror, det er svært at forstå svensk, så er det ingenting imod, hvad svenskerne har af problemer med at forstå dansk. Svenskerne forstår simpelthen ikke dansk som udgangspunkt, og de får hovedpine, når man snakker det, siger de. Og det gælder altså også lærerne. Så vi synes, vi havde problemer, men det synes de altså også. Og alligevel, efter 3 dage, så glider det. Og det gør det faktisk også på eleverne. Og det var den erkendelse, vi gerne ville nå frem til. Fordi på den måde har vi faktisk adgang til, jeg tror man har regnet sig frem til, at der er 20 millioner i de nordiske befolkninger, der rent faktisk vil være i stand til at kommunikere ved hjælp af at bruge de her 3 fælles sprog, uden at behøve at skifte til engelsk. Og på den måde, så kan man jo tage det med op i nabosprogsundervisningen i dansk på en sjov måde, i stedet for bare at se Astrid Lindgren-film igen. Nordens Dage havde fået sin egen platform,
Den arbejdede vi med i Google. Det her det er et Google-site. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er nogen, der har skrevet hej her. Men ideen var simpelthen, at man kom ind via de forskellige landes rum heroppe. Og så i de forskellige landes rum, vi kan lige tage den fra Danmark, der havde vi så en række opgaver. Og opgaverne kunne være nogle quizzer. Det kunne være nogle opgaver, vi havde lavet, og med udgangspunkt i nogle ting, som var fundet på internettet. Blandt andet den læringsportal, der hedder Norden i skolen, og der var også en hel del på Danmarks Radio. Alt hvad der lå på Danmarks Radio er i midlertid blevet fjernet, så nu må vi jo bare finde på noget nyt, kan man sige. Men det vi så gjorde, det var, at vi havde nogle øvelser, og der var selvfølgelig nogle læseøvelser, der var nogle lytteøvelser, og lytteøvelserne havde vi sådan set egentlig selv været i gang med at lave. De var lavet på den måde, at der blev lagt en lydfil ind, som vi havde været med til at indtale selv, og så lagde vi det simpelthen ind i en Google spørgeskema, som var en quiz. Og det er jo en ret svær quiz, fordi man skal læse den på et andet sprog, måske end det man arbejder ud fra. Og for ligesom at starte op blødt, så havde vi lavet forskellige sprogversioner af de her quizzer, og vi havde faktisk også lavet forskellige lydfiler. Sådan at hvis man havde svensk som et nabosprog, jamen så var det måske en svensk pige eller en mand, som indlæste teksten. Og hvis man var svensker, så havde man en dansk person til at læse teksten. Og hvis man nu var en af de steder, hvor det både var dansk og svensk, der var nabosprog, som for eksempel på Island, jamen så havde vi måske en vekselvirkning mellem en dansk og en svensk talende i nogle af øvelserne. Så de her lytteøvelser, dem brugte vi til ligesom at få eleverne til at vende sig til, at nu skulle de til at lytte til de her sprog, se om de kunne forstå, hvad der foregik, og så skulle de svare rigtigt på de her spørgsmål. Og det der så foregik med de her quizzer, det var, at når de så havde svaret på quizzen hernede, tryk send, så fik de et resultat ud i deres e-mailadresse, med hvor mange rigtige de har fået. Så de kunne også følge lidt med i, hvordan de havde svaret på de her ting. Og vi kunne følge med i, hvordan de havde svaret. De her elever, de var så inddelt i nogle klasser, som I kan se her. Det er kun de danske klasser fra sidste års Nordens Dage-projekt. Der var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 klasser, som var med, bare for Danmark. Hvis man gik over i de andre rum, så ville man kunne se tilsvarende. Hvis man tager det svenske rum, så ville man kunne se, hvor mange klasser de havde med. Det finske rum var slet ikke med sidste år, fordi læreren blev desværre syg. Færøerne havde 4 klasser med, og Åland havde 3 klasser med. Det må så være Island her. Jeg kan aldrig huske det. De havde 6 klasser med, og Norge meldte os fra sidste år, men han var med forrige år. Så vi har gennemført Nordens Dag 3 gange, og det er så 4. gang, vi skal i gang i år. Når man så havde forberedt sig på det her sprogbade, man var på vej ud i, lavet nogle øvelser, haft nogle timer på klassen, testet om man forstod de her sprog, så gik vi i gang med det, der hed de 3 eventdage. Og de 3 eventdage havde en klar agenda. Agendaen var på dag 1, noget der hedder online-tid og klassetid. Så det vil sige, at der var 3 dage lige efter hinanden. I år der prøver vi at se, om vi kan bryde det lidt op, men der var 3 dage lige efter hinanden, og der var klassetid, som enten lå før eller efter man havde været online med hinanden, eller måske både før og efter. Problemet med at lave et fælles nordisk projekt er jo, at vi er jo ikke i samme tidszone. Norge, Danmark, Sverige, ja, det er fint. Finland rykker en tidszone den ene vej. Grønland rykker 4 tidszoner den forkerte vej, den anden vej. Island er om sommeren 2 timer efter Danmark. Om vinteren er de 1 time efter Danmark på grund af et
Island har ikke sommertid, de er ikke med i EU, så det er der ikke noget krav til. Og Færøerne er altid 1 time foran Danmark. Så det vil sige, at når klokken er 10 i Danmark, så er den 9 eller 8 på Island, 9 på Færøerne, midt om natten på Grønland, og 10 eller 11 i Finland. Og derfor så er det noget bøvl at snakke sammen og finde ud af, hvornår man så skal være klassetid, og hvornår man skal have online-tid. Så der har vi siddet og lavet nogle meget interessante skemaer for, hvordan man så gik ind og lavede de her ting. Vi lige prøve at se, hvordan de her skemaer var bygget op. Vi går ind i gruppetid. Grupperne er delt op i farver, sådan at man havde nogle forskellige farver med grupper i. Og de forskellige farver havde så nogle hold. Så det vil sige, at hvis man var orange klasse 1, hold 4, så havde man måske en partnerklasse med lilla klasse 14. Så skulle hold 4 for klasse 1 mødes med hold 4 for klasse 14, og så videre, og så videre. Så vi havde sådan nogle online skemaer. Og vi kan prøve at se, hvordan det ser ud med online-tiderne for orange. Herinde, der startede vi med, at orange mødte orange. Det var den første dag. Så det vil sige, at klasse 1 mødte klasse 2. Der var en aflysning. Det fandt vi ud af med det samme, så den blev skrevet ind. Og det er jo simpelthen også et spørgsmål om, at der var nogle af klasserne, som ikke var med. Friskolen i Sisimiut havde meldt fra i sidste øjeblik, så de kom ikke med. Så deres samtaler blev aflyst. Men derudover så havde vi de andre klasser med. Og så på dag 2, der prøvede vi at ryste posen lidt, og så skulle man pludselig gå i en samtale med klasse 6 fra Vejle Midtbyskole, skulle så mødes med klasse 9 fra den lille gruppe. Og for at finde ud af, hvad den lille gruppe var, så kunne vi gå over i lilla online-tid og se, at jamen, det var så Strandes skole med Linus. Og der kan man se her, der står også, at 9 møder 6. Når man så finder ud af, hvem skal vi så ringe til, jamen så skal man igen ind i grupperne, og så skal man finde ud af, hvem er så de grupper, jeg skal ringe til. Og hvis man selv er i gruppe 1, jamen så skal man jo ned fra klasse 6 på Vejle Midtbyskole. Der skal man have fat i de her elever. Og der havde vi for at gøre det lidt nemmere for folk lavet en online master. Online masteren havde det entydige ansvar for at være online, når det blev ringet op. Og så havde vi en redaktør, som så skulle tage de ting, som blev produceret og lægge ind i systemet. I kan godt se, at med 700 elever online på samme tid i 5-6 forskellige lande, spredt over x antal tidszoner, der var der ret mange fejlmuligheder. Så det var sådan lidt mirakuløst, når det rent faktisk lykkedes folk at få snakket sammen. Men vi var meget overrasket over, hvor få fejl der var. Og de fejl, der var i forbindelsen mellem de her klasser, var som regel, at de var gået til frokost, eller at der var en af grupperne, som hang lidt i bremsen og ikke lige havde været på, og så videre. Nogle gange, så var der slet ikke nogen, der kunne få fat i en skole. Så fandt vi ud af, fordi de ringede op fra deres mobiltelefoner, at hele skolen havde fået strømafbrydelse, og alle computere var slukket. Så der var nogen, der kunne ringe op på mobiltelefoner, og så måtte vi jo som lærerne sidde og få forklaret de andre, at nu var den her skole altså ude af billedet næste time. Så der var nogle spændende oplevelser indimellem. I forhold til Nordens dage, sådan som vi har kørt det nu i 3 år, så er jeg ret overrasket over, at det kunne lykkes. Som I kan se herinde, så er alle eleverne blevet oprettet med en speciel e-mailadresse. Og det kan man kun gøre, fordi at vi har, ligesom man har i Vejle og andre skoledistrikter, en Google Apps for Education konto.
Og jeg kan godt lige prøve at vise jer, hvordan det fungerer herinde. Herinde på Google Apps for Educations kontrolpanel, som jeg har adgang til, der kan jeg simpelthen gå ind under mine brugere, og så kan jeg simpelthen se klasserne. Nu har vi så slettet brugerne herinde, men det, som man kunne se herinde, det var simpelthen, at alle de her klasser, de havde de her brugere og elever indtastet. Der er en, der hedder Elev Elevsen. Og herinde, der er jeg i stand til at styre, hvis de har glemt deres adgangskode. Jeg kan skrive navnet. Jeg kan oprette e-mailadressen eller ændre, hvis jeg vil det. Og alle de her ting, dem havde vi lagt ind på en gang via de her Excel-ark. Man kan tilføje en bruger ad gangen, men man kan også tilføje det via at lægge et Excel-ark ind, som man så har formateret, det tog også noget tid at finde ud af det, til at få alle brugerne oprettet på én gang. Sådan at vi skulle bare lægge en liste ud til lærerne og sige, det her det er jeres elever, på baggrund af det lærerne selvfølgelig havde tastet ind med fornavn og efternavn. Så laver vi en liste ud og siger, at det her det er jeres elever, de har de e-mailadresser, det er password, og så kan de bare logge ind og gå ind i systemerne og arbejde. Og hvis I selv kender at arbejde med Google, så ved I også, at det er jo ikke bare at få en e-mailadresse. Man skal ind i Google+, hvis man er en af de store, og det var de her. Og i Google+, det var der, vi kommunikerede sammen. Og derinde skal man så acceptere og udfylde billede og navn igen og alder. Og hvis man kom til at sige, at man var under 13 år gammel ved en fejl, fordi man ikke lige havde hørt efter et time, så var ens konto suspenderet i 30 dage, og der skulle laves en ny med et navn, der lignede, og så videre og så videre. Og alt det her, det er jo klart, det kan man ikke gøre på de 3 eventdage, så det er meget vigtigt, at vi fik det gjort inden. Så Nordens dage har fyldt meget på mit bord, og med masser inde. Og i vores lille afdeling her på Wi-Fi. Så der har været en masse teknik. Det som vi så har prøvet, det er, at vi har prøvet at se, om vi ikke kunne strømline det lidt. Sidste år, der havde vi et projekt, som hed Nordpiloterne. Og Nordpiloterne er i princippet lavet på samme måde som Nordens dage, men i modsætning til Nordens dage, så havde vi besluttet os for ikke at lave enkelt bruger konti til de enkelte elever. Og det havde vi, det var et valg, vi traf af 2 forskellige årsager. Dels fordi, at der er en masse problemer med at have 700 konti i gang på en gang. Og dels så fandt vi jo ud af, at de behøvede måske ikke at være logget ind alle sammen for at lave de ting, de skulle lave. Så det vi gjorde, det var, at vi tog simpelthen udgangspunkt i, i lærernes navne, og så lavede vi simpelthen en farvekonto til hver. Og det var så den eleverne røg ind med. Så når man havde Kjerstins klasse, så var man inde som Kjerstin orange, grøn, rød eller gul. Og det var de elever, som hun havde valgt ud til de grupper, som loggede ind med de klasser. Så det vil sige, at vi havde kun 5 konti, altså en lærerkonto, og så 4 elevkonti til en klasse. Det var noget nemmere at styre. Så det vi kunne gøre i forbindelse med det projekt, det var, at vi kunne sidde og lave alt det her oprettelse af den enkelte bruger inden, fordi her havde vi måske 70 konti i stedet for 700. Og det gjorde det faktisk muligt at gå ind og tage hver enkelt konto, oprette den i Google+, og acceptere alle de ting, som man skulle acceptere. Så vi ikke behøvede at forlange af lærere og elever, at det var noget, de skulle kunne. Så det gjorde vi så. Og det var en meget, det var også lidt en idé, der var båret af nødvendigheden af, at her havde vi faktisk at gøre med elever helt ned til 3., 4. klasse, og de må jo slet ikke have en Google-konto. Så det var lærerens Google-konti, og eleverne fik så lov at logge ind med den. Jeg ved ikke helt, om den holder i retten, men det var sådan, vi valgte at gøre det, fordi ellers så kan man jo ikke arbejde. Det vi så fandt ud af, det var, at især i den her gruppe her, der var der nogle finske lærere, altså fra Sydfinland, så de talte svensk,
og nogle danske lærere sammen, og de valgte simpelthen af hensyn til netop IT-kravene på den finske skole, slet ikke at bruge deres Google-platform, men arbejde udelukkende i enten en eller anden form for videochat eller på mail. Og det var simpelthen et formatkrav, de havde fået stillet fra deres skoler på Finland, så det måtte de jo finde en måde at løse på. Okay. I forhold til, hvad det så er, de laver herinde. Fordi en ting er, at vi har styr på logistikken, vi har styr på, hvad det er for nogle øvelser, vi gerne vil have, de laver. Men de skulle jo også producere nogle opgaver. Og nogle af de opgaver, vi har lavet, der kan vi prøve at gå herover tilbage i Nordens dage, og så prøve lige at se på nogle af de opgaver, de skulle lave til eventdagene, hvor det går ind i det danske rum igen. Der skulle de lave en online-tid, uden for online-tid. De skulle lave interviews med hinanden, og de skulle lave film. Så det første, man gjorde uden for online-tiden, det var, at man lavede en film ud over et tema, som vi havde sat op. Den første dag, der kunne det være vores liv og dagligdag. De skulle lave en videofilm. Alle grupperne skulle aflevere en videofilm med det tema, der hed vores liv og dagligdag. Og det vil jo sige, at med alle de her grupper, så kom der jo lige pludselig væltende en hel masse elevproduktioner ind. Elevproduktioner, som skulle fortælle om deres liv og dagligdag, og det var meget noget med at gå ind på skolen og filme klasselokalet og sige, hvad de hed, og hvordan det var at have det ene og det andet, og der var lidt musik under, og der var det. Og det var super godt, fordi pludselig så fik man et helt andet indtryk af, hvem det var, man snakkede med, allerede inden man mødte de her mennesker online. Så det vil sige, at de kunne sidde og se på elevernes klasseværelse i et andet land, i en anden by, som lignede deres eget klasseværelse måske. De kunne gå ind og lytte til nogle unge mennesker, som fortalte om, hvor de boede henne, og de kunne forstå dem. For det var relativt enkle beskeder, og de gjorde sig umage med at tale langsomt og tydeligt, og sætte tekster på videoerne, hvis der var nogle ord, som de skulle forklare. Og da de så havde gjort det, så havde de nogle interviewspørgsmål, og så gik de simpelthen ind og lavede opkald i Google Hangouts videochat-systemet, sådan at man ringede, den ene gruppe ringede til den anden gruppe, fik forbindelse, og så skulle de stille hinanden nogle spørgsmål, måske med tema op i forhold til videofilmen, de havde lavet, og så bagefter så skulle de så skrive, hvad de fik ud af deres interviews. Og det afleverede de så i et klasserum. Vi kan prøve at gå ind og se, hvordan sådan et klasserum ser ud. Her er klasse 1. Så lavede man simpelthen en aflevering, og det kunne være en YouTube-film, eller det kunne være en rapport i tekst, eller det kunne være alle mulige andre ting. Men som regel var det enten noget, de skulle skrive, eller noget, de skulle optage og lægge ind. Så alle afleveringerne foregik på den måde, at eleverne tog og optog en film, lagde den op på deres YouTube-konto, som jo hører med i Google Apps, så de havde deres egen YouTube-konto, tog linket fra den film og lagde den ind i deres klasserum. Det var så redaktørens job. Og så herindfra, der gik vi så ind og kunne se hinandens afleveringer. Det vi så også bad dem om, det var, når de havde gjort det, så skulle de over i Google Plus og aflevere derover også. Nu prøver jeg lige at hoppe en tur over i Google Plus. I dag ser Google Plus noget anderledes ud, end det gjorde dengang. Men herinde, der kunne man simpelthen se de forskellige afleveringer, som så blev lavet. Det her, det er Nordlinje folk, fordi det er det sidste projekt, vi har haft gang i. De er lige nu ved at lave sjove og spændende film til hinanden. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Jeg har slet ikke set det endnu. Men ellers så gjorde vi det, at vi lavede nogle grupper for nordpiloterne. Vi kan tage den, der hedder gruppe 2, der var mest i. Og så gik vi herind, og så
afleverede de simpelthen videoerne herinde. Og det vil sige, at eleverne de skulle bare gå herind i Google+, og så kunne de se, hvad de andre havde lavet. Manden var jo enten orange eller gul. Så vi havde nogle, det var der, hvor vi havde lavet farvekonti, ikke også? Så enten så kunne man lynhurtigt se, hvem der havde afleveret, og så kunne man se videoerne herinde, og så kunne man gå ind og kommentere på, lave kommentarfelt på, eller man kunne gå ind og sige en +1 herinde, for ligesom at like, hvad det var, man så herinde. Og så kørte det videre, men næste dag, så var der et nyt tema, en ny film, der skulle laves, en række nye interviews, der skulle laves, nye grupper, der skulle snakkes med. Og i Nordens dage, der foregik det sådan, som vi så med det der indviklede online-skema, at man skulle snakke med nogle nye hele tiden. Så i løbet af sådan en online-dag, der havde man 20 minutter med nogen fra Finland, så havde man måske 20 minutter med nogen fra Norge, så havde man måske 20 minutter med nogen fra Færøerne. Og så bagefter, lavede man så videofilm. Men i Nordlinjen, der havde vi matchet nogle klasser, så man havde simpelthen en fast partnerklasse. Og det vil sige, at der var en helt anden mulighed for lærerne at lave nogle meget mere indviklede forløb. Fordi lærerne havde siddet sammen på vores lærerseminar over på Chefgården, og så havde de siddet og arbejdet med at få det her samarbejde til at køre, hvad vi vil lave, hvad kan vi gøre her, hvad vi lader os inspirere af. Og så nogle af de her klasser havde simpelthen siddet og lavet opskrifter til hinanden, som den anden klasse så sad og lavede prøv at se, det var oppe i gruppe 3. Jeg tager lige mine grupper her, og så finder jeg lige gruppe 3 her. Det her var en ret speciel gruppe. Der var kun 2 klasser i, og de havde det rigtig sjovt. Det de gjorde her, det var simpelthen, at de havde lavet, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan finde nogle af de sjove ting. Jeg ved ikke, om I kan høre lyden herinde. Som I kan se, så er det jo nogle rigtig søde børn, som har totalt styr på det her, og alligevel oplever de nogle tekniske vanskeligheder. Jeg kan se, der er lige en kommentar herinde. Ja. Mads, jeg håber lidt, at du holder liv i chatten, hvis der er nogen, der skriver, fordi jeg kan ikke helt se chatten samtidig med, at jeg viser her. Ja, og hvis der er noget, som der er nogen. Nå, okay, ja. Men det, der sker herinde, det er, at vi kan se på de her videofilm, og så kan de snakke sammen. Og en af de ting, de havde gjort, var, at jeg fortalte, at de havde fundet opskrifter til hinanden, og så sad de over på hinandens skolekøkkener, og så kommunikerede de på hangouts, samtidig med, at de lavede maden til hinanden, og gav hinanden det om, hvad der stod i de her opskrifter, fordi det var på et fremmed sprog. Og til sidst så sad de og spiste sammen også. Og det var lidt en pudsig ting. Det de gjorde også var, at de prøvede at lave nogle skuespil. Det var første gang, vi prøvede at se, om man kunne det. Fordi i Google Hangouts, der har man jo alle de her muligheder for at lave forskellige udklædningsting. Man kan sætte skæg på, og briller og nye baggrunde osv. Og der prøvede vi simpelthen at bede dem om at sætte sig ned og skrive et skuespil sammen. Mens de var i online møde, så skulle de sidde med et dokument ved siden af, som de begge to skrev i. Og derinde, der sad de så og kommunikerede og skrev manuskriptlinjer ned. Og på den måde der kunne vi så bagefter så opføre skuespillet med udklædning.
og så optog de det som film og lagde det ind i deres YouTube-konto. Og det var altså sjovt at se, og man kunne virkelig mærke, at de har haft skæg med det. Det kan være, at vi kan finde et link til den her. Hvis jeg nu prøver at se, om jeg kan finde den her som YouTube. Hvis jeg nu lige gør det, og så finder linket her. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan få lov til at gå ind og dele den som en film med jer. Og spørgsmålet er, om jeg kan få lov til det. Tror du, jeg kan det, Mads, med lyd på? Er det ikke noget med, at der er sådan en del film? Det ved jeg ikke. Prøver lige at tage sådan en video ind. Nej, nu slukker jeg bare for vores kamera. Det var ikke det, jeg ville. Nu tænder jeg lige igen. Der var mulighed for at dele en video, synes jeg. Jeg skal lige prøve at se her. Ellers så gør jeg lige det, at jeg herovre i chatten lægger jeg lige linket til YouTube-filmen. Så kan I finde linket i chatten her, og så kan I prøve selv at gå ind og se resultatet af de her anstrengelser. Og det som er lidt sjovt, og nu prøver jeg lige at dele min skærm igen, så kan I jo bare tænde videofilmen hos jer selv. Det der var lidt sjovt med den her, og nu taler jeg så lige lidt ind over det der foregår. Jeg stopper lige her igen. Det som vi ser her, udover at det ser lidt morsomt ud med de her udklædningsting, det er, at de er i gang med at lave et lille skuespil, som giver, hvor de sådan via deres sprogbarriere skal forsøge på at flygte fra et indbrud, de har lavet bankkup. Og der skal de så have en flugtplan. Og det som den danske dreng han siger, det er, ja, vi skal have en plan, vi skal have en plan. Og hun siger så, ja, jo, vi behøver et flygplan. Altså, som i at en plan på svensk er en flyver, fordi plane og plan, ligesom på engelsk. Det er de samme ord, det lyder ens, men det betyder bare slet ikke det samme. Og han går helt stille og roligt hen over det, ja, en plan A og en plan B, fordi han forstår åbenbart ikke, at flygplan det er en flyver, men så får de snakket sig videre i teksten. Og det er simpelthen noget, de har skrevet ind i deres manuskript, fordi de synes, at det var sjovt, at der var 2 ord, som betød det samme, som kunne give fuldstændig forvirring. Så det er simpelthen noget, som de der unge mennesker, de har haft med i deres proces, og det synes jeg er simpelthen så sjovt. Så udover at det hele ender i fis og ballade og grin og sjov, så er det også noget, som skaber en masse sprog og en masse sprogmøde imellem de her nordiske sprog, som vi jo deler. Så det var ideen. Nordpiloterne, grunden til at det hedder Nordpiloterne, det er, at det projekt, det var de lærere, der blev inviteret med til det projekt, de havde været med på den uddannelse, der hedder Sprogpiloterne ved Lise Madsen. Og det er simpelthen en uddannelse, man tager, og som en seminaruddannelse, hvor man hopper med og bliver uddannet til, hvad har vi egentlig af muligheder for at undervise på tværs af de her fælles nordiske sprog. Og man får en masse værktøjer med, og man lærer sprogene at kende, og man lærer at navigere trygt på tværs af de nordiske sprog. Ikke om man lærer at tale skandinavisk, eller hvad man nu gør, når man skal forestille at gøre det nemt for alle de andre. Men i hvert fald bliver man bedre til det her med at håndtere undervisning, og man bliver mere tryg ved at håndtere undervisning på tværs af for eksempel svensk og dansk, som jo kan være svært at forstå. Og man ved det her med, at der går de her få dage, før at eleverne faktisk forstår, hvad der bliver sagt.
Så når det er så sagt, så var det sprogpilotlærer, vi havde med i det her Nordpilotprojekt, og derfor gav vi den også en ekstra tak på sværhedsgraden og på de krav, som vi stillede til lærerne. I den forbindelse så var det jo også derfor, vi sagde, jamen så bliver I partneret med de 2 klasser ad gangen, eller 4 klasser ad gangen, og så er det jeres fælles lærergruppe her, som så laver noget indhold. Og det viste sig at fungere helt fantastisk godt. I forhold til vores nyeste projekt, som vi faktisk har eventdag på her om en lille måneds tid, og har lige kommet hjem fra en fantastisk tur til Island. Ja, der er også lidt frøns, hvor vi var 3 dage på Island og sad i Nordens Hus sammen med 21 lærere fra henholdsvis Danmark og Færøerne og Island. Og det var selvfølgelig igen meningen, vi ville have haft Grønland med, men det er svært for de grønlandske skoler at håndtere de her projekter. De er meget flyvske, og de kræver meget. De kræver tilstedeværelse, de kræver forberedelse, de kræver, at der bliver gjort noget til et bestemt tidspunkt. Og på Grønland er sådan nogle ting, som ikke nødvendigvis behøver at være udfordringer i Danmark, helt tydeligt udfordringer. Og det har vi jo lært at vende os til og acceptere og prøve at se, om vi kan arbejde os lidt udenom. Så det vi gør med Grønland er, at vi har kontakt til læreruddannelsen. Og på læreruddannelsen, der har vi så fået nogle 4. årgangsstuderende, og de kommer simpelthen til at være hjælpelærere på de her eventdage, eller på det her projekt, Nordlinjeprojekt. Fordi de lærere, som er med fra Færøerne, Island og Danmark, deler det samme sprog. Så sprogbarrieren er værst på Island, fordi på Island der får eleverne først ret sent dansk, og selv nogle af lærerne synes, at dansk er meget svært. Men ellers så er dansk et andet sprog på Island. Og det er det også på Grønland, der snakker de alle sammen dansk, i hvert fald på lærerseminarer, det er som regel dansk lærer, der er ved at blive uddannet. Og på Færøerne, der snakker de alt. Altså, færinger er helt vilde, de forstår dansk, og de forstår svensk bedre end vi gør, og de forstår norsk, fordi at det ligger så tæt på norsk. De forstår endda en lille smule, det er i hvert fald læse det islandsk. Så færingerne er altid dem, som klarer sig forståelsesmæssigt bedst i de her projekter. Men vi kan lige at gå ind på Nordlinjen. Det vi havde tænkt, det er simpelthen, at vi igen har nogle før-eventdage, og nogle eventdage, og nogle efter-eventdagsprojekter, og så har vi nogle grupperum. I de her før-eventdage, der har vi nogle quizzer. Vi har nogle quizzer, som vi selv har lavet. Det er, man skal finde ud af, hvor man er henne. De her forskellige lande, som bare lige en hurtig lille scroll ned her, der kan I nogenlunde regne ud, at det der med gejser og sådan noget der, det må jo være noget med Island, tænker jeg. Det her ligner Færøerne, siger dem, der kommer fra Færøerne. Isbjergene, de hører nok til på Grønland, og en dansk bøgeskov, den findes nok ikke andre steder. Hele Island viste sig at være nord for trægrænsen, da vi var deroppe. Så lige 2 sekunder, jeg lukker lige døren, så der ikke larmer hen. Sådan. De her quizzer her fra før eventdagene, dem har vi lavet. Men ellers så er det så med ting, som vi har lavet den her gang. Jeg ved ikke, om man kan sige, at vi er blevet dognere, men vi er i hvert fald blevet mere skarpe på, at det er lærerne, som skal yde den indsats under de her lærerseminarer, som vi starter op med, at det er dem, der skal producere deres egne forløb. Og igen har vi lavet det trick, som vi også kendt fra Nordpiloterne, at vi har parret dem i grupper. Så det er små grupper, hvor at alderstrinnet passer, som skal snakke sammen og finde ud af, hvad de gerne vil gøre med deres elever. Og så kan de lade sig inspirere af hinanden. Og ellers så under eventdagene, så kommer det igen til at køre med online samtaler. Der er en online tid, hvor man skal mødes og snakke sammen, eller gøre, hvad man nu har besluttet sig for.
Der er øh, nogle quizzer, som de kan lave. De har mulighed for at lave nogle undervisningsmaterialer. Og det hele det foregår nu i et nyt grupperum. Og vi har fuldstændig skrottet det her med at have et site, hvor de lægger ting ind selv. Nu har vi simpelthen besluttet os for, at vi migrerer direkte over i Google+. Og det vil sige, at herinde i Google Plus-grupperne, der kommer der til at blive lagt videoer ind, der bliver lavet. Og fra Google Plus-grupperne, der går de i Hangouts, når de skal snakke sammen. Og det foregår op på den her, så går man ned i sin Hangouts. Og så ringer man til hinanden. Og når man så har ringet til hinanden, jeg kan se, at Tina hun spørger, om vi er her nu, så kan man lige klikke på den, og så kan man se her, så kan jeg lige skrive, nej, vi er lige midt i et webinar. Vi ringer af efter 15 minutter. Sådan her. Så på den måde her, der kan vi snakke sammen. Vi kan også ringe til hinanden. Hvis jeg nu vil gå i et videoopkald med Tina, så vil jeg kunne gå ind og trykke på det lille videokamera, og så kan vi snakke sammen. Så på den måde her, så kommer de her grupper til at ringe til hinanden igen og snakke sammen på den her måde, som de plejer, kan man sige. Så vi har, synes jeg, efterhånden fundet en metode, hvor vi bruger de her Google Apps ting, som vi har. Vi har været lidt udfordret på, at i år, der har man ligesom, hvor man tidligere har haft alting samlet omkring Google+. Altså Hangouts, Google+. Hvis man vil gemme en video på YouTube, foregik det ind i Google+. Hvis man vil gøre alle mulige ting, snakke med hinanden, skrive mails til hinanden, så kunne man gøre det inden for Google+ af. Det hele var bygget sammen. Nu har man fra Google side valgt at skille det hele ad igen, så nu kan man ingenting inden for Google+. Så nu er man nødt til at gå over i Hangout, hvis man vil snakke sammen, gå over i mail, hvis man vil skrive til hinanden, og så kan man poste sociale beskeder og sige like og kommentere ind i Google+, og ikke andet. Og YouTube, det foregår for sig. Så det er klart, at de her nye ting, som vi oplever, der er vi hele tiden nødt til at tilpasse os de tekniske vilkår, det er, når vi nu har valgt at lade andre lave læringsplatformen for os. Til gengæld så tror jeg, at det kommer til at glide lidt nemmere, hvis vi har de her fælles farvekonti, og at vi ikke skal give folk adgang til alt for meget inde i et Google-site, hvor man skal sidde og lave sider i et CMS-system hele tiden. Men at det kører over i Google+. Ja. Har du nogle tanker, Mads, nogle kommentarer på det her? Fordi ellers så tænker jeg, at når vi er så få, så tror jeg lige, jeg vil hoppe ud af det her sharing noget her. Og så vil jeg hoppe ned her. Så kan jeg også lige tjekke, om der skulle være noget nyt i chatten. Det ser ikke ud til at være tilfældet. Og jeg kan se, at folk stadigvæk er på. Det er også dejligt. Det jeg gør nu, det er, at jeg vil give jer mulighed for at komme til ord. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kan I få lov at få tændt for jeres lyd og stille spørgsmålene til os. Og så kan vi svare på dem. Og hvis der er nogle ting, I gerne lige vil se igen, så kan vi også gøre det. Hvis I skal have lyd på, så skal I op og klikke på mikrofonikonet op i den øverste bjælke, der er grå. Det skal blive grønt, og så kan vi høre jer sige noget, hvis I har en god mikrofon på. Hvis I ikke har nogen kommentarer, så skal jeg nok holde den kørende, og så ruller vi lige så stille af her. Ja, Jenny? Og jeg vil bare lige sige tak. Det var meget interessant.
er godt. høre og se. Men jeg tænker, jeg åbnede lige, mens du var forklar det hele, så stod der et eller andet, at man skal have tilladelse. Ja, det er rigtigt. Vi har jo, det er jo lukkede systemer. Når vi er inde her, så kan man kun komme ind, hvis man har en e-mailadresse, som vi har lavet. Så det er i princippet et lukket læringsrum, som man får adgang til, når man får en Nordlinje e-mail, eller en Nordpilot e-mail, eller en Nordens Dage e-mail for os. Ja, okay. Det var Er det noget, vist inden for det der. vi skal købe abonnement på? Undskyld. Hvis man vil være med i projekterne, så skal man skrive til Tina. Der er altid, der er jo de antal pladser, der er, fordi som regel, så er det, i virkeligheden, så er det bestemt af, hvor mange vi kan mødes, når vi er lærer sammen. Altså, vi kunne nok godt op teknisk og rent logistisk, men det er et spørgsmål om, hvor mange vi kan mødes, når vi tager på lærerseminarer og sådan noget. Og der har vi som udgangspunkt sådan en gruppestørrelse, der hedder mellem 30 og 35 klasser til Nordens Dage, og cirka 20 klasser til Nordpiloterne og Nordlinjen. Og i Vejle, der foregår det på den måde, at i stedet for, at vi sidder og vælger skoler ud, som så vi vil have med, fordi vi var med sidste år og var gode, så ringer vi simpelthen til Vejle Kommune over ved Erik, og så beder vi ham om at vælge nogle skoler ud, som har tid, lyst og lejlighed. Men hvis man rigtig gerne vil være med, så skal man skrive til Tina. Og jeg skal nok lige skrive hendes mailadresse her i chatten, så kan I kontakte hende. Ja, tak for det. Er det ikke rigtig, Mads, at det er hendes e-mailadresse? Jo, det lyder rigtigt. Det lyder rigtigt. Ja. Godt. Ellers så er vi alle sammen, jeg hedder admin nordensdage.nu og Tina, hun hedder Tina nordensdage.nu. Så kan I altid få fat i os den vej rundt. Mange tak. Og det står også inde på den her Norden Online side. Jeg kan også lige skrive Norden Online ind, fordi der står faktisk de oplysninger, som vi spørger om. NordenOnline.dk. Super. Ja. Var det det, eller havde du nogle flere spørgsmål, nu du lige er? Det er godt. Super. Den skal jeg lige have igen. Vil du slukke for din video igen, Jenny? Eller for din lyd igen? Tak. Er det Kirsten eller Susanne, der siger noget? Det lyder. Kan du høre, hvem det er, Mads? Det er Susanne. Er det dig, Susanne? Okay. Det lyder helt vildt her. Det lyder som sådan en der ikke vil sige noget i fjernsynet, som er sådan blevet mørket, og så er stemmen, der er blevet helt forvrænget. Har du et headset på din computer? Ja, det må du gerne. Hvis du har et headset, så prøv at tage det af, eller så prøv at se, om du kan finde et headset. Det virker helt. Vi prøver lige at lytte efter, hvad du siger. Kunne du decifrere det, Mads? Det var i forhold til eventdage 2016. Så langt var jeg også med. Vil du skrive det i chatten, Susanne, fordi så kan jeg lige tage den op.
Det er den vildeste lyd, du har, Susanne. Det er meget underholdende. Jeg vil næsten ønske, at jeg kunne lige spille det tilbage for dig. Eventdagene på... ja, i år der har vi faktisk 3 projekter. Og jeg tror måske i virkeligheden, at vi har mulighed. Kan man se det herinde? Jeg ved, at eventdagene på Nordlinjen, de er her på min kalender. Nu skal jeg lige være med. Vi har eventdage på Nordlinjen den 19. og den 20. september. Så det er allerede om 2 uger. Og det bliver ret spændende. Og så har vi faktisk den 3. dag, den er sådan forskudt med et par måneder, så den er faktisk helt henne lige inden jul. Sådan at den 3. eventdag, den bliver brugt på at lave en julehilsen til de andre. Når vi så kommer til Nordens dage, så har den lærerseminardage den 3. 4. oktober, og så er der eventdage på Nordens dage den 23. til den 25. november. Så det er altid sådan en efterårsseance, vi har her. Og så har vi lige det næste Nordpilot-projekt. Det kommer så ind og kommer til at ligge i foråret i år. Så det kommer op, og sidst i februar mødes vi på Schæfergården. Og så er der eventdage sådan en gang i marts-april, hvornår vi nu lægger dem. Super godt. Yes. Er der andre spørgsmål? Nej. Godt. Jo, du har lige noget, Susanne. Godt, Susanne. Ja, det er nogle meget, meget morsomme og spændende projekter, det her. Jeg ved, at når sådan 3 eventdage er forbi, så er altså alle eleverne, de har bare armen over hovedet. De er helt vilde. De har sociale kontakter til de her lækre fyre og piger i de andre lande. Klar, de er på, de er blevet rigtig dygtige til at få lavet de her film, de laver. Og de har fået masser af selvtillid. De er på og på foran kamera og bag ved kamera, og de skifter roller. Og nogle af dem, som normalt sidder om bag og ikke lige synes, at undervisning det er noget for dem, de kommer op foran, fordi nu er det pludselig deres medier, vi er på, og det vil sige, at videoredigering og finde sjov musik, og hvis de skal skate eller lave udspring eller spille fodbold eller sådan noget, så er det jo også, så er det er virkelig godt for dem. Nogle i skolematerialet er rigtig, rigtig godt, og det har vi også brugt meget. Vi går mere og mere over imod at se, om vi kan prøve at lade lærerne udvikle deres egne materialer, men selvfølgelig stiller vi Norden i skolen til rådighed for dem som alle andre, fordi der er så mange gode materialer. Men jeg tror, at det der er det sjove for eleverne i de her klasser, det er online-mødet. Og det der med, at de selv producerer deres ting, det er i hvert fald noget, som vi har set, det giver rigtig meget. Yes. Og Jenny, du har også lige en kommentar. Godt spørgsmål med det med finanserne. Hele projektet skal jo finansieres. Vores arbejdstid ligger i det. Tina er freelancer og bruger det meste af året på at søge penge til de her ting, og så bruger vi efteråret på at producere. Og det er de fonde, som vi søger, de står inde på Norden online-siden. Det er Nordplus, Nordisk Kulturfond, er store bidrag yder hvert år. Og Vejle Kommune har været rigtig flink at give nogle penge i forhold til deres venskabsbyprojekt, fonde og sådan nogle ting. Så vi har nogle gode venner, og det betyder også, at vi bliver inviteret med til Nordsprach-konferencer over i København og fortæller om, hvordan det er gået hvert år. Så vi er sådan kommet med ind i det her fælles nordiske miljø, og det er man simpelthen altså nødt til at være, hvis man vil have penge ud af de her fonde.
Så det er lidt svært og kræver en masse fodarbejde at få det op at stå. Vi har ikke kunnet få skoler og byer, der har været med til at kunne deltage med at betale deltagerbetaling. Så for dem er det gratis. De betaler selvfølgelig lærernes timer, og så giver vi tilskud til rejse og ophold til de her lærerseminarer, men ellers så er det skolerne leverer som medfinansiering. Nu har jeg talt i en time omkring de her ting, og jeg kunne godt blive ved, men så vil jeg næsten anbefale, at I henvender jer direkte, hvis der er noget, I gerne vil vide. Så kan vi jo tage en dybere snak om de her ting, og mulighederne også for, hvordan I måske kan komme med næste gang. Det var rart at have med, og jeg tror masser af jer, vi vinker for den her gang, og så siger vi også tak for i dag. Tak for aktiv deltagelse. Og det her webinar, det bliver selvfølgelig lagt ud som et webinar stream på vores hjemmeside. Så I kan linke til det, hvis der er andre, I synes, der skal vide noget om det her. Super. Tak for i dag.